blev der helt stille igen. What? Der, spottet. Han løber. Hvilken retning? Nøjes. Det er mig. Oh, det var mig, der knæs. Det var buret. Det blev lidt risky. Ja, det er lidt risky, men han er, der er en dernede. Fikker. Godt, man. Det er godt. Well shot. Jeg er sikkert ven med. Var det ham Reverend? Ej, mand med hat. Åh, oh, jeg hører en. Eller hvad? Skal det mig? Jeg synes, du var inden for her. Der! Inde ved buret. Præcis hvor jeg taggede. Skyder på tværs af hende der hiven. Der kan ikke ramme med den her nu. Ja, jeg så en godt. Ja. Åh, oh, gren herovre. Jeg ved ikke, om der er nogen. Jo, det er der. Ja, det er der. Vi må lige rykke ham. Pas på med ham der. Den der kunne også se forbi, jeg ved nu. Han kom, yes. Kommer, han kom. Åh, jeg fik også i bumpen. Han fik ham op. Necromancer. Han er necromancer. Åh, oh, nice. Og så fik du ham igen. Ja. Men der er stadig en, husk det. Jeg har nakket den ene med bombe. Nå, fedt. Kom ind. Nå, det er dig, der står. Ja. Skal vi loot og brænde? Jeg skal loot i hvert fald. Jeg har ild. Jeg har to ild. Er der motion? Nogen der vil være motion? Dan? Nej, jeg bruger bare sejlen. Jeg skal have unlocket lortet her på den. Jeg brænder. Bare loot, så cover jeg så godt jeg nu kan. Skal jeg loot først? Ja, bare beskidt. Nej, der var den. Jeg knew it. Fuck. Hun er fra nordøst. Hun vil formentlig slukke sin ven. Så når hun gør det, så skal vi prøve at lægge pres på. Rød skjorte. Sort pin. Ja. Der. Flot. Åh, hvor I vilde, mand. Jeg får nu aldrig komme ind i nærheden. Du gemmer dig også herovre. Jeg har prøvet at komme rundt om hende jo. Hvor var hun henne? Thanks. Nice. Så bare om der er flere hold. Det er der. Det tror jeg, der er. Der er en lebel. Marksman der. Snake eyes. Snake eyes. Skal jeg tage den igen? Åh, oh, der er nogen nede hos bossen, tror jeg. Jamen, ja, jeg kunne godt tænke mig at få bossen nu. Lad os Tør vi? Let's do it. Hvad er det, så skifter jeg lige tilbage igen. Jeg skal have noget, der kan skyde lidt hurtigere. Jeg har en fragbomb med. Husk, der må være nogen, der sidder og kigger på os. Snart. Det kunne man godt forestille sig. Der er en Caldwell rival. Det er ikke nogen. Nej, jeg beholder sgu bare. Jeg kører bare fanning, eller hvad, livering. Det kører meget godt. Så er der mig til Caldwell. Den er bedre til boss lave runs. Over den henne. Åh, oh, der var en der. Og heroppe også. Åh. Oh, jeg har kun 100 helse.
Ja, jeg tror det kommer fra husen af, uden at vide det med sikkerhed. Lyder den så. I gang med den igen. Hvad fanden gør vi? Kan vi rushe ind, eller hvordan? Der, op på taget. Op på taget af det hvide hus. Nå, okay, der. Ja, op på taget. Godt være, han har hoppet ned nu. Oj. Andet tag. Stort rødt tag derovre. Der, op på taget stadigvæk. Har du en bombe? Hvide tag. Ja, jeg har en frag. Åh, oh, pis. Kom ind tilbage. Gav den gjorde naller. Ja. Jeg ramte også ham. Ej, pis. Okay, så det. Du ramte også ham? Ja. Jeg rukker lidt mod højre, boys. Lov mod dig. Der er nogen, der løber. Ja. Han er også lige healet. Det var mig. Nå. Der er med lang range på den. Jeg sad helt herovre. Den landede 5 meter fra mig eller sådan. Jamen det er også frag. Ja. I, jeg havde vidderligt kun 10 health tilbage. Og var bleeding. Kunne I høre hvor de løb hen? Det lyder som at de løber rundt i vand, så de må være nede under i bossen. Jeg har lige hørt den der metalgaten også blive påvirket. Okay, det er herovre, er det ikke? Jo, det er lidt længere henne. Og der er faktisk en jeg fik lige en, jeg fik en dynamite bundle. Er der nogen af jer, der mangler consumables? Der er en lootbox herinde. Hov, jeg hører noget. De er hernede i wood. Jeg hører noget wood. Åh, der bliver skudt efter mig herovre. Så der er en inde i standen måske? Ja. Jeg er lidt fanget her. Du kan bare komme ind i den bygning der, hvis det er. Ja, jeg kommer over til jer. Jeg er sgu lidt i tvivl. Er det ikke de danser? Nej, de er omme bagved, tror jeg. Der er en, der sidder på lur omme bagved. Omme bagved... Jeg tror muligvis, der er en deroppe i det der... Et, ikke oppe, ja, men måske om, eller helt omme bagved. Okay, lad os prøve. En der væk. Ja. De er ikke stukket, vel? Nej, de er ikke stukket endnu, ja. Men det ser ud som, de er... Ja, de er herovre ved... Jeg tror måske... Jeg tror måske, de er over ved det andet exit, nede for enden her. Ja, det virker som om... Ja, det ved jeg sgu ikke, hvor de er henne. Åh, oh, den standen! Ja, det var inde i... Okay, det var inde i standen der. Altså, de er inde ved tæt på os, inde i den her. Derinde var skøden fra. Åh, oh, fuck, jeg fik bleeding. Der er lidt vindue. Åh, oh, helvede, mand. Fucking lort, hunt. Jamen, jeg har bomber og sådan noget, hvis det er. Ja, han sidder i døren. Han sidder i porten, den store port. Jeg har en dynamite bundle, jeg lige har fået. Du, pas på, du har en, en doktor ved siden af dig. David. Ja, ja, det kan jeg ikke bruge til noget. Han har koppet den. Okay, lad os... Han er derovre på den side der. Nej, det var dig. Han sad herovre i den dør der. Der er rimelig åben til ham lige nu. Husk, der kan komme andre. Ja. Jeg dræbte et team, jo, ikke?
Er der også en hønsenet for den der? Det ved jeg ikke om der er. Er bouncyen ved at stikke? Det tror jeg sgu. Ja, de stikker sydpå. Okay, lad os komme efter dem så. Men er ham den tredje mand måske? Oh! Huset, tror jeg. Er de inde i huset? Jeg tror, de er bagved. Der er en lige foran mig her. På den anden side af hegnet. På den anden side af hegnet her et eller andet sted. Nej, han er over i... derovre ved kludet op ovenpå. Den der op. Oh. Ja, der. Jeg skal lige heal her. Oh. Jeg skal ikke stikke mig. Stærkt, Jacob. Flot. Fik du stukket dig selv? Nej. Eller stukket mig? Ja. Ser ud som om de er måske herinde ved mig. De er herovre ved mig. Der er en inde i det hus, hvor jeg er ved nu. Ja. Der er også en herovre på verandaen herovre. Der er en, der løber meget til venstre. Ja, han... Der er en derinde. Han er inde i... herop. Fuck, jeg missede. Han er ude på terrassen. Glad. Ramt. Han hopper ned, tror jeg. Han er gået ind. Der er en stadig inde i huset. Ja, det var en lyserød fyr om på den anden side af der, hvor kludet er op nogle gange. Åh, oh, nej. Damn. Fik de har jo, man skal huske på, de har bountyen jo. Ja. Så de kan jo se os, hvor vi er. Man kan ikke snige sig rundt om dem. Kom ind på dem bagfra. Ja, jeg har ikke brugt den endnu. Vi kan høre, når de bruger den. Ovenpå her. De er meget tæt. Der er en lige herinde. Ramt. Der er en der udenfor. Der er en herovre. Ja. Jeg har en flash. Jeg har en flash. Kan du flashe ham lige om lidt, så løber jeg ovenpå, når vi siger til? Ja. Ready? Oh, der er en her. Ah! Mr. Miyagi. Han skød mig op fra vinduet af. Det var lidt dumt. Han brænder af mig. Du har kun 100 health. Nej, jeg har kun 50. Du skal heal op den. Jeg har ikke mere. Nå. Jeg prøver lige at lytte over ind i læreren og se, om der er noget andet måske. Hvad er den? Han er ikke inde hos mig. 25 helse. Ja, kan du nå over allerede, David? Du skal ikke gøre det, hvis du ikke har mulighed for den. Ui, nice. Hvor fanden er... Healing. Nu er han nede under mig. Ja. That's so messed up. Der er en tårn. Ah! Oh.
lige her. What? Hvor vidste han det fra, mand? Ja. Nej, han blev lige healet, ja. Right. Det var dumt. Pas den på, pas på, her. Ja! Ind i huset! Ud, ud! Ud, vidt ud! Lade! Der er noget healing her, mand. Healing, healing! Du har ikke noget. Der er ikke noget ikke derud. Fucking healing her. Ikke derud. Nå, fuck, mand. Rolig, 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 rolig. Der er man nødt til at tage. Frem med kniven. Der er lukket af her. For lige lat. Doktoren derude, som du nævnte for mig før. Ja, hvor er han inde? Det er et andet sted, det er jo lidt længere inde. Nej, det er over til venstre. Nå. Ja, han står derovre. Lige der, ja. Skyd ham og træk ham over til dig. Lad ham... Ja, okay. Du kan selvfølgelig ikke vente på det. Ja. Hvem er det, de får deres ven op nu? Ja. Over for doktoren. Og hvad er han har helt derude? For helvede, mand. Ja, det er et dumt sted, det der. Ja, det er et dumt sted. Også... Er de stukket nu, eller hvad? Ja, stadig. Ikke helt endnu, nej. Det kan være millikill. Ja. Nå, hvad fanden gør vi? Du mener, hvad gør du? Ja. Jeg tror, du... Ja, oh, du skal ikke pikke igen. Nope. Var han der? Ja. Han spottede mig. Kommer nu. Vær klar med shot i en sådan. Ja. Du er nødt til at løbe ud i dem og skyde. Garanteret. Ikke pikke. Ja. Hvis du hører dem kukke, så løb der efter dem. Cirkler rundt. De kommer fra din venstre side af, agtigt der, ja. Det er også lyder sådan. Ja. Nej. Ikke helt. De er stadig over ved vores lige. Jeg kan lige lytte. Der er en, der er tæt på mig. Ja, det er en solo. Det er, han er solo lige nu. Så det er kun ham. Nej. Ej, de to. Jeg hører to, så jeg skal fodtrin. Ja. De splittede sig op. Ja, den ene vil gerne have mig fra den ene side, mens den anden. De prøver at... Sølge rundt. Jeg bliver nødt til at lille løbe herud. Brænder nu. Ja. Ja. Har du noget, du kan slukke med? Overhovedet ikke. Nu brænder jeg også. Jeg er død med det samme. Wow. Du må bare kamikaze. Ja. Indenfor. Han kommer nu. Ovenpå. Eller, ja. Kan du hoppe ud til mig, måske? Kommer der. Bag dig. Stærkt. Fedt. Det er optur. Han har en klude. Tag det roligt.
Loot ham, så du kan få helse, mand. Der er kun én tilbage. Nej, der var to. Okay. Du har fået helse. Kan du brænde ham der? Jeg har ikke noget at brænde ham med. Det tror jeg er farligt, det der. Mhm. Du har ikke nogen steder at gå hen, hvis de... Jeg skal i hvert fald prøve at sidde i dækning. Der! Yes! Ja, yeah, hvor du vil! Hvor er den sidste han så? Han prøver at få sine venner op. Mm. Han døde også. Kigge! Ah, der er ingen tilbage. Han har også lige kigget. Rolig. Lad os nu på, han vinduet, det var der, jeg blev skudt fra. Oh, sorry. Yes! Hvor er det sindssygt! Nej, hvor er det vildt. Fucking cold arrival, man. Ja, seriously, stop. Rolig. Cold arrival, man. Det var godt, du skiftede til den. Det var så vigtigt, man. Sindssygt, man. Ej, jeg gider ikke fik dig med ud, David. Nej, jeg havde 20 helse, da de brændte mig igen. Fuck, det er en af de vildeste spil, jeg har været med. Godt spillet, Dan. Er du sindssygt, man? Hvor godt det fik, jeg fik ham med silencer en par afstande. Pling! Ja. Tur. Nej, jeg kan lute ham igen. Jeg kan være med, man. Ja. Det er en fornøjelse. Husk at tage hans bounty. Yep. Der er ikke flere rundt omkring, eller ej. Ej, du skulle have sagt et eller andet til dem. What's up, boys? Cold Whaler. Det der, det var i orden. Det var kraftedeme i orden. Ja, det må man sige. Jeg ved ikke, om Jakob kan se den tænder og slukker. Jo, den sidder i skulderen. Lige se, om der er flere inde på serveren. Der var ikke nogen lampe der. Det var bare sådan en lys, der bare tændt. Okay. Der var heller ikke flere på serveren. Overhovedet ikke. Vi lavede et godt servo-vibe der. Og det må man sige, vi gjorde. Ja. Udemærket. Jeg kan lige høre din kill count. Jeg var spændt på den, fordi vi havde jo også lige de 3-4 første inden. Og så slog vi 5 ihjel, eller 4-5 ihjel. Så vi har fået 9 eller sådan noget? Jeg tror også, vi er tæt på i hvert fald. 4 eller 8 eller 9, tror jeg, vi er inde på. Ja, jeg fik 4. Og I fik 4 på de første gruppe, ikke? Den der tremandsgruppe, fordi der fik han revivet den ene, og så fik I ham igen, ikke? Jo. Jo. Han brugte necromancer, var det ikke det, I sagde? Jo. Jeg synes, det var så mærkeligt, fordi... Han bliver revivet, og ved siden af... Åh, vi fik 9! 9? Hvor er det vildt 9? Ja, jeg fik kun... jeg var kun med til 5 af dem. Så jeg fik kun 5, ja. Her hos mig. 0 kilder til sidst. Men han bliver revivet. Og så tænker jeg... Så okay, han rejser sig bare op, og så ved siden af ham står der en zombie, så tænker jeg, what? Nej, okay. Han er lige akkurat ikke level 24 ham, eller 25 ham her. Åh, skidt. 9. Nice. Jeg fik 1. Wow, så har I fået 4 hver, mand. Eller hvad? Hvor meget har du fået, Dan? Ja, det er jo sgu lige en ting. Last man. 5 kills har jeg fået. Oh. 9-5.